He said, Daddy, oh, don't you dare, he kissed me, fever. When he kissed me, fever, when he holds me tight. Ja, jetzt vil jeg se, at der er nogen, der spørger lidt om, at i næste uge, de næste fire onsdage, vil der være gudstjeneste her på stranden om onsdagen kl. 21, som lige hernede, formentlig her. Pælen på Paris-Farvers har, Jesper Havet og
Yeah.